seafood. It's a bit pricey, but very delicious. Her ved Gamle Strand, der ligger nogle dejlige restauranter. Luca Korsfiskerestaurant, som I måske nok kender, hvor man kan fiske med. Så det er ærkebiskoppen Absalon har bygget det første slot, der sidder oppe på hesten på venstre side. Oppe på Højbroplads. The man who built the first castle in Copenhagen is the man on the horse up here on the left. He was an archbishop called Absalon, and we're talking more or less 1,000 years ago. Mind the bridge, please. Thank you very much. Så den Nikolajskirken her er på venstre side af det grønne spir. Mange tror, det er en gammel kirke. Det er det faktisk ikke. Den originale brændte ned, og den nye blev bygget i starten. Efter hele postyret var maratonet i går, der var her den hovedscene lå. Jeg kan se, det var her, vores konge han blev udråbt.